Artiklen den starter ligesom sådan, der var indholdet rigtig starter. Det gør den kl. 6.37, og det er der, hvor Julie hun bliver vækket. Jeg kunne også godt tænke mig, at jeres artikel startede med, at jeres person, jeres sidemarker, som I følger, bliver vækket, eller ligesom kommer op og i gang med dagen. Så derfor går vi til logbogen, den var der. Kl. 7.00 vækket af alarm på telefonen, ser at der er kommet 4 snaps. Nu ved vi altså, at Cecilie her, som jeg skriver om som min marker, hun bliver vækket kl. 7.00. Jeg skriver i mit dokument. Cecilie vågner og bliver, vil jeg sige. Cecilie bliver vækket kl. 7 af alarmen på sin telefon. Hvad var det noget mere, vi fik at vide herom, som vi kan bruge til noget? Vi får at vide, at hun ser, at der er kommet 4 snaps. Godt, det skriver vi i vores artikel. Hun ser, at der er kommet 4 snaps. Husk, at 4, det skriver vi med bogstaver, for det er under 10. Okay. Bare den her lille sætning, der kan vi allerede sætte noget mere på, fordi vi ved i forvejen, fordi vi går i klasse med Cecilie, at Cecilie er 15. Så vi siger 15-årige Cecilie bliver vækket kl. 7 af alarmen på sin telefon. Hun ser, at der er kommet 4 snaps. Godt. Så er vi klar til at gå videre. Jeg skal lige finde den rigtige her. Jeg prøver lige at tage den frem her. Det er logbogen. 7.10. Vækket af alarm på telefonen. Tjekker 4 snaps. Og der er noget mærkeligt her, fordi Cecilie hun blev vækket kl. 7, og det gør hun så med igen kl. 7.10. Her er vi altså nødt til at lege journalister og spørge, hvad der er sket. Hvorfor er Cecilie ikke stået op kl. 7 første gang telefonen ringede? Nu har jeg spurgt Cecilie, og hun siger, det er fordi hun snuser. Det kan vi bruge. Vi skal altså skrive Cecilie snuser sin alarm og sover videre til klokken 7.10. Og vi går igen tilbage.